Hej, nu er jeg færdig med min nummer 3 hønsestrikkede sweater, og den er sendt til hæftning. Så var det sådan, at jeg ville starte på mit hårbånd. Men skæbnen ville, at jeg kom til skade med min fod i går inde på skadestuen, så jeg kan ikke rigtig køre bil. Så planen for i dag, det var, at jeg ville ind i Hobby og finde noget garn, så I kunne få købt det samme garn, så vi sammen kunne strikke det hårbånd her. Sådan blev det ikke. Men til gengæld, så besluttede jeg mig så for at optage det alligevel. Jeg vil rigtig gerne vise jer, hvordan at man, når man strikker mønster, hvordan man kan låse begge tråde. Fordi at jer, der har lidt erfaring med diagramstrik og hønsestrik, ved nok, at man ikke skal overtræde, det er lidt afhængigt af garnets tykkelse, men man skal ikke overtræde 3 eller 5 i et mønster. Men jeg kan nogle snydekoder, og dem vil jeg vise jer her. Så følg med. Det er tungen lige i munden. Jeg er i gang med at strikke et mønster af en hammer. Det har jeg prikket på et papir, og så streger jeg ud løbende. Men så var det lige, at jeg tænkte, at jeg vil vise jer, hvordan jeg gør. Jeg vælger at holde min tråde sådan her, og det er svært at se. Det kan man godt se, den hedder lilla. Og mit mønster hedder, at jeg skal strikke 9 sorte og 2 lilla. Og nu skal jeg til at strikke 2 lilla, og det gør jeg så ganske almindeligt. Således her. Så skal jeg strikke 9 sorte, og der overskrider vi de regler, som hedder 3 eller 5. Men fordi den sorte ligger bagerst på min finger, så skal jeg bare strikke, nu kan jeg lige gøre det rigtig meget, strik over, strik under den lilla, strik over den lilla, strik over den lilla, strik under den lilla. Det gør jeg så de 9 gange her. Men det der så bliver svært, det er, at når man skal strikke den lilla af, for nu kommer jeg nemlig til farveskift, og så kommer der nemlig en hel række her. En masse lilla af. Man kunne vælge at bytte trådene om, så det nu er den lilla, der ligger bagerst. Og så strikke på samme måde som før, hvor man skiftensvis går over og under. Men det vælger jeg at lade være med, fordi at jeg gør nemlig sådan her. Nu er vi tilbage til starten her. Så strikker jeg den almindelige lilla, så tager jeg ind i masken over den sorte, tager den lilla tråd med tilbage og igennem. Så skal man lige være opmærksom på, at man lige skal stramme lidt til, så den ikke stikker ud, den sorte her. Så strikker jeg en almindelig. Så gør jeg det samme igen her for at lige vise jer det. Ind i den lilla, bagom og rundt om den sorte, tager den lilla med tilbage, ind i masken og tager af. Og så korrigerer man lige lidt med den sorte her. Men det skal alligevel trækkes i her, for at det ikke bliver for stramt i mønstret. Strikker en almindelig igen. Ind i den lilla, udenom den, rundt om, bagom den sorte, og tilbage. Så bliver den låst her omme på bagsiden, så der ikke kommer de lange tråde, man kan sætte fingre og ringe i. Og en sidste gang rundt om og tilbage. Så håber jeg, at det gav mening. Ellers så må I jo spørge ind, så viser jeg det gerne igen. Men ellers så bytter I bare om på de 2 snore. Men når man sidder og strikker mønster, så giver det bare rigtig god mening, at man lige kan svinge over til den med tilbage, og så strikke masken. I ønskes god strikkelyst.